Halløj, og i dag vil jeg gerne fortælle lidt omkring lineære funktioner, og især vil jeg gerne fortælle lidt omkring beviser for formlerne for henholdsvis hældningskoefficienten, som er kendetegnet ved bogstav A, og formlen for A er A lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Vi skal også beregne formlen for B ud fra skæringspunktet på y-aksen. B har formlen B er lige med y1 minus a gange x1, eller B er lige med y2 minus a gange x2. Det første jeg vil starte med at gøre, det er, at jeg vil først indtegne et koordinatsystem, og ud fra koordinaterne x1, y1 og x2, y2 angives to punkter, og igennem disse punkter vil jeg tegne en ret linje, og herved opnår jeg ligningen y er lige med a gange x plus b, som er den generelle forskrift for en lineær funktion. Og nu vil jeg bevise formlen for a og b gennem 5 trin. Det første trin går ud på, at vi indsætter punkterne x1, y1 og x2, y2 i den lineære forskrift, og herved fører vi x-værdierne ind på x'ernes plads, og y-værdierne indsættes på y'ernes plads. Vi får nu følgende to formler. Den første hedder y1 er lige med a gange x1 plus b, og den anden hedder y2 er lige med a gange x2 plus b. Vi har nu to ligninger, hvor a og b er ukendte, men nu vil vi gerne løse ligningerne med henblik på at finde svar på a og b. I trin 2 tager vi først den første ligning ned fra trin 1, og derfra vil vi trække a gange x1 fra på begge sider, så vi kan isolere b, så vi får formlen y1 minus a gange x1 er lige med b. Og vi tager den anden ligning fra trin 1 med ned også, og der vil vi bare i stedet for at trække a gange x1, så vil vi trække a gange x2 fra på begge sider, så vi også kan få b til at stå alene her. Vi har nu bevist formlerne for b, eller skæringspunktet på y-aksen, som er markeret med gul. I trin 3 vil vi gerne bevise, at B kan trækkes fra hinanden, fordi i B er lige, ud fra trin 2 ser vi, at B er lige store på begge sider, og derfor kan man så i teorien fratrække B i begge ligninger, og derved er ligningerne også lige store. Og derved vil vi få en ligning, der hedder y1 lige med, minus a gange x1 er lige med y2 minus a gange x2. I trin 4 tager vi ligningen fra trin 3 med ned, og vi skal nu flytte henholdsvis y1 væk fra venstre siden over til højre siden ved at ændre fortegnet, så det kan blive udlignet, og vi vil også tage a gange x2 og flytte det fra højre side over til venstre side ved at ændre fortegnet, så det også kan blive udlignet, så vi kan få alle x'erne placeret på venstre side og alle y'erne på højre side. Hermed opnår vi følgende ligning. A gange x2 minus a gange x1 er lige med y2 minus y1. Så springer vi over i trin 5, hvor vi selvfølgelig tager ligningen fra trin 4 med ned, og nu skal vi så have isoleret A, da det er denne, vi mangler at bevise. Vi skal have isoleret A ved at sætte x2 minus x1 i parentes. Det samme gør vi ved y2 minus y1, dermed opnår vi følgende ligning. Parentes a gange x2 minus a gange x1, parentes slut, er lige med, parentes y2 minus y1, parentes slut. Og det betyder så, at vi nu kan sætte tallet a uden for parenteserne, så vi får følgende ligning. A gange parentes x2 minus x1, parentes slut, er lige med, parentes y2 minus y1, parentes slut. Nu mangler vi bare at dividere med parentes x2 minus x1, parentes slut på begge sider af ligningen, så vi får følgende formel. A gange parentes x2 minus x1, parentes slut, divideret med parentes x2 minus parentes x1, parentes slut, er lige med y2 minus y1, divideret med parentes x2 minus x1, parentes slut. Så man kan se ud fra følgende ligning udligner de hinanden, og dermed kan formlen forenkles til at hedde a er lige med y2 minus y1, divideret med x2 minus x1. Formlen for a kan dog forenkles endnu mere. Vi kan betegne noget, som hedder delta, ud fra en ændring eller en forskel mellem de her forskellige punkter. Derved kan vi faktisk omskrive x2 minus x1 til at hedde delta x, og y2 minus y1 til at omskrive det til delta y. Og herved kan vi så forenkle formlen til at hedde a er lige med delta y divideret med delta x, og det kan man også vise grafisk ved hjælp af et koordinatsystem. En opsamling. Ja, nu har jeg så bevist A og B, og som jeg har sagt tidligere, så er B udregnet i trin 2, og A er udregnet i trin 5.
Tak for i dag, og jeg håber, det var noget, I alle sammen kunne bruge.